Når man indspotter kemoen, kan der hos en del kræftpatienter forekomme en ubehagelig sovende fornemmelse i hænder og fingre. Denne lidelse kan hos patienterne gå hen og blive kronisk. Kemoterapi er en behandling med stoffer, der standser cellers deling på forskellige måder. Kemoterapi påvirker ikke kun kræftcellerne, men også kroppens normale celler. Det er denne påvirkning, der kan give bivirkninger som hårtab, kvalme og den ubehagelige sovende fornemmelse i hænderne. Dette kommer af, at de normale celler fornyer sig oftere end andre celler i kroppen. Derfor bliver disse områder især påvirket af kemoterapien. Cicloppen er en kølende handske, som lindrer den sovende fornemmelse hos kræftpatienterne. Cicloppen består af 3 lag, men der påføres først en tynd bomuldshandske for at undgå direkte kulde på patientens hænder. Cicloppen er altså et af de mange redskaber, som forbedrer livskvaliteten hos kræftpatienterne. CGOF, Quality of Life.